It's a... Mila. It's okay. Yeah, yeah. Spicer. Yeah. Isn't he? Oh, they order. Yeah.
Oh, hell, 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 hell. Yeah. Oh, here we go. Yeah. Yeah. Oh, hey. Yeah. Oh. Hit me low. Thank you.
Dunque viene, ero. Dunque viene. Så skal vi hjem og have æg. Vi skal hen og have en bolle nu og have noget indenfor vand. Ja. Og så kan vi lege bagefter. Vi må gerne løbe. Ja, det er godt. Ja, ja, ja. Ja, det er godt. Milo. Ja, ja, ja. Så er det. Ja, ja, det er godt. Ja, ja. Ja, ja. Ja. Nu går det. Ja. Ja. Ja.